sammen. I dag så kan vi spille Five Nights at Freddy's 2. Vi prøvede at optage lige før, det gik lort, fordi jeg kom til at tro, at det var Minecraft, og derfor tror jeg, at man lukkede kameraet ned ved at trykke på Escape, så derfor lukker jeg spillet. Så derfor er det kun mig, der kan lukke kameraet nu. Nu er kun mig, der lukker kameraet og åbner det. Jeg gik faktisk også lidt i panik, på grund af at kameraet ikke virkede. Jamen jeg ved ikke godt, hvad det er, som man skal gøre. Det er fordi, vi er død. Så nu er vi inde på camsen igen. Tryk lige der. Okay. Vi gider ikke være på dig. Hvad er den der røde ting der? Og den røde, så tager vi den. Og hvis vi har den her maske på for længe, sådan der, så kommer Foxy op og dræber os. Okay, er det der så... Hvad er det? Hvad fanden er... Det er endoskeleton. Jytte, det er seriøst. Det der, det er endoskeleton. Det er seriøst, Jytte. Det er virkelig sandt, Jytte. Det er endoskeleton. Det er den der. Han er... Okay, tag ørerne. Fuck, Jytte, vi har den der på optagelse. Vi har lige mødt endoskeleton. Der hører telefonerne af. Nej, Jytte, for helvede. Kig til endoskeleton. Endoskeleton, okay. Hvor er endoskeleton? Prøv lige at gå derind. Prøv lige at gå ud af kameraet. Kig i den der. Nu kommer han lige om lidt og dræber os. Jeg ved det. Fuck, vi mødte lige... Jeg spiller Jytte. Okay, vi kan lige afsløre, vi ved en masse om spillet. Okay, vi slutter. Vi ved fucking meget om spillet. Okay, det her... Men endoskeleton har vi aldrig mødt før. Nej! Hvorfor? Jytte, det var fandme noget af det mest random i hele verden. Endoskeleton, han kravlede i den fucking ventilationsskakt. Det er 1 ud af 1000 chance for at møde ham. Ja! Hvordan? Han møder faktisk kun op, hvis bamserne har brug for hjælp. Men det har de jo ikke. Det har de jo faktisk ikke engang. Der er kun gået 1 time, og nu er jeg bange. Det er første gang, jeg faktisk er bange for Five Nights at Freddy's. Endoskeleton. Han var altså så creepy. Det var sådan en Det var faktisk Golden Freddy. Nej, det var. Det var Golden Freddy uden bamsdragt. Ja, det er endoskeleton. Hvor blev endoskeleton af? Okay, vi døde ikke af ham. Men han kravlede i ventilationsskakten, og det er bare et bevis på... Det har vi på film jo. Det har vi faktisk på film. Og den ligger nu på YouTube. Ja, det ligger. Vi kommer til at kalde den her video for... vi mødte lige... de kommer til at kalde den her... Vi mødte faktisk endoskeleton. Nej, vi kalder den her... Så mødte lige endoskeleton. Vi kalder den her... Kæft, du har været ved